klarer sådan en ting med at avle sig ud af indavl, så kommer du igennem det, du kalder en bottleneck. Mm. Du kan også se, hvor det snæver helt ind. Ja, ja. Men hvis du dør, så kommer du ikke igennem Nej. Så hvis du indavler dig så meget i så er alle individerne ikke levedygtige. Mm. Så er du fucked. Okay. Men hvis der så er nogen, der er levedygtige, så kan du måske avle dig ud af det. Men Jeg tænker bare, om der var sådan nogle grænser for, at man siger, okay, øh, et dyr lever lad os sige fire år, mm. og derfor skal tiden være otte gange så stor eller, ah, eller ja. et eller andet, i den, eller, så, hvor mange kult de skal have. Eller, ja, ja. Og den skal også minimum få sådan noget fire eller fem unger, fordi ellers er der ikke diversitet nok i et enkelt kul, til, ja. at der rent faktisk er en stærkere ja. udvalgelsesproces. Ja, jeg kan godt følge Der vil også være noget med kønskromosomerne. Ja. Hvordan ser de ud? Øh, genetisk diversitet? Hvor, meget, altså, hvor tæt er de relateret? Mm. Øh, er det tvillinger? Er det søsken? Der vil være alt muligt, og man kan sikkert lave det der regnstykke, men jeg er alt for dum.